Jeg har virkelig glædet mig til at fortælle om denne her helt specielle neandertalmand, Shanidar 1, hvis historie er kravlet ind under huden på mig. Den omsorg, hans familie har ydet ham, er bemærkelsesværdig, og den viser i allerhøjeste grad, at neandertalernes familiestruktur ikke adskilte sig væsentligt fra vores, og at de har passet på hinanden. Dette skyldes, at de levede i så små grupper, at tabet af bare én person har været katastrofalt. Velkommen til Kaffepausen anno 2022, som er kanalen, hvor jeg deler nogle af mine store interesser inden for blandt andet forskellige videnskabelige områder. Det er også her, du vil finde Kaffepausens hverdagsbetragtninger, der kan indeholde lidt af hvert. Hvis du kan lide mine videoer, så må du meget gerne give dem en thumbs up, så budskabet spredes til andre her på YouTube. Hvis du klikker på abonner, så får du besked, når jeg uploader nyt indhold, hvilket vil sige cirka en gang om ugen, og du undgår dermed at misse nogle spændende videoer. Rigtig god fornøjelse! Allerførst så vil jeg fortælle lidt om et af de mest betydningsfulde arkæologiske sites i det 20. århundrede. Og vi skal en tur til Shanidar-hulen, som er beliggende i Baradost-bjergene i den kurdiske del i det nordlige Irak, ikke langt fra hovedstaden Erbil. Fra 1951 til 1960 fandt man 10 skeletter. Arkeologerne gravede en ca. 20x6 meter grøft i midten af hulebunden, og på det dybeste sted nåede grøften 14 meter under jordoverfladen. I en dybde af 4-7 meter opdagede man skeletrester af 10 neandertal mænd, kvinder og børn. Professor i arkeologi Graham Barker blev i 2011 inviteret af Kurdistans regionale regering til at udføre yderligere udgravninger. Planen var at indsamle jordprøver på det sted, hvor de oprindelige knogler blev fundet, og så bruge de nyeste analyseteknikker, som ikke var tilgængelige for 60 år siden, til at finde ud af resternes alder samt klimaet, Shanidar-neandertalerne levede i. Arbejdet, der begyndte i 2014, måtte stoppes på grund af ISIS-aktivitet i nærheden, men arkeologerne var i stand til atter at genoptage udgravninger i 2014. Barker troede, at med lidt held, så ville de være i stand til at finde de steder, hvor man havde fundet neandertalerne i 1950'erne, så de kunne datere de omkringliggende sedimenter. De forventede slet ikke at finde endnu en neandertaler i 2016, og han fik navnet Shanidar Set. Men lad os vende tilbage til hovedpersonen i det her afsnit af menneskets evolution, nemlig Shanidar 1. Hvem var han så? Ja, han var en ca. 170 cm høj, 40-50-årig mand, hvilket var en ret høj alder for en neandertaler. Det usædvanlige ved Shanidar 1 var alle hans skader, som han levede med i 10-15 år, før han døde. Skaderne har han højst sandsynligt pådraget sig under jagt, og de har resulteret i, at han har haft en smertefuld hverdag. Hvis vi starter med hans hoved, så havde han atypisk slidte tænder, som tyder på en degenerativ sygdom. Derudover så har han med al sandsynlighed lidt af et alvorligt høretab. Måske har han endda været helt døv. Hans venstre øregang var delvist blokeret af exostoser, som helt kort fortalt er et langsomt voksende huddækket knoglefremspring, som kan blokere øregangen, så der ophober sig ørevoks, og så kommer der betændelse. Et hårdt slag mod venstre side af ansigtet har tillige gjort ham blind på venstre øje. Som om det ikke var nok, så havde han en vissen højre arm, som har været brækket flere steder. Et brud på hans C5-violer menes at have forårsaget skade på muskelfunktionen i højre arm. Traumerne i armen helede op, men han mistede simpelthen hele underarmen, og noget tyder dog på, at den skarpe spids, som man så på overarmens knoglen, betyder, at underarmen var amputeret.
Hvis det er tilfældet, så er det det allertidligste tegn på amputation på et levende individ. Armen var altså helet, men skaden kan have forårsaget, at han er blevet delvist lam ned langs højre side af kroppen, hvilket yderligere har ført til misdannelser i hans underben og fødder, og han har tillige lidt af slidgigt. Man kan se, at han på et tidspunkt har haft brækket begge ben, og det tilsammen har resulteret i, at han har gået med en udtalt og smertefuld halten. Alle de her skader på hans skelet gør det samlet set usandsynligt, at han har været i stand til at forsørge sig selv, og han har været holdt i live af en eller anden årsag. Måske har han haft en høj status, eller han har været i besiddelse af stor viden. Han er under alle omstændigheder blevet hjulpet af sin familie, hvilket jeg nævnte før. Neandertalerne, de drog omsorg for hinanden. De har sørget for mad og andre fornødenheder, da han umuligt har kunne deltage i jagt. Måske har han været i stand til at udføre nogle små lette opgaver, og på den måde har kunne bidrage med noget til familien. Jeg synes, det er helt vildt at tænke på. Både det smertehelvede, Janitor 1 har levet i så mange år, men også den omsorg, som familien har givet ham. Som jeg sagde i begyndelsen, så er Janitor-hulen et af de mest betydningsfulde arkeologiske sites i det 20. århundrede. Og det er den, fordi man her mener at have fundet beviser på, at neandertalerne begravede deres døde. Ralf Solecki, som var den ledende arkeolog under udgravningen i 1950'erne, hævdede, at mens nogle af individerne var blevet dræbt af sten, der faldt ned fra hulens tag, så var andre blevet begravet med formelle begravelsesritualer. Sidstnævnte gruppe omfatter Janitor 4, den berømte blomsterbegravelse, og det var, fordi der var såkaldte klumper af pollenkorn fra tilstødende sedimenter, som blev tolket som bevis for den bevidste placering af blomster sammen med liget. Janitor Set, altså det seneste fund fra 2016, var placeret i en kanal skabt af vand i hulebunden og derefter gravet dybere, og der var et lag af planter. Det er tydeligt, at der er en sammenhæng mellem planteresterne og begravelsen, som man på baggrund af, at liget blev gravet ned, mener er en bevidst handling. Spekulationer om begravelserne er stadig kontroversielle, men forskerne mener, at der er overbevisende beviser for, at Janitor-hulen blev brugt til at begrave de døde. Et af beviserne skulle være, at knoglerne ikke har ligget spredt, altså man har ligesom lagt personerne i hulen i stedet for at efterlade dem i det fri, hvor oldtidsæder kunne komme til dem. Knoglerne, der blev fundet af Ralf Solecki i 1950'erne, blev fundet i forskellige lag. Under den seneste udgravning fandt arkeologerne en stor sten, som kan have fungeret som en form for landemærke for gravstedet i hulen, hvor gulvarealet er omkring 1000 meter. Formen på stenen kunne godt minde om en nutids gravsten. Så ikke alene så vendte de tilbage til den samme hule, men det ser også ud til, at de lagde ligene på samme sted. Her til slut så vil jeg lige nævne, at man har fundet tegn på neandertal begravelser andre steder i verden. I Frankrig for eksempel. Her har man udgravet 7 huler i perioden 1999-2012, og man har fundet flere neandertalrester, 2 børn og en voksen. Man fandt ikke beviser efter bevidst begravelse i jorden, men en geologisk analyse, hvor resterne blev fundet, tydede på, at den her gruppe, som resterne blev fundet i, ikke var opstået naturligt. Det var alt, jeg havde i denne omgang. Du er som altid velkommen til at give videoen en thumbs up, og du er også velkommen til at abonnere på kanalen, så du ikke går glip, når jeg
uploader nyt indhold. Og du er som sædvanlig også meget, meget velkommen til at kommentere på videoen og kig forbi Kaffepausens kanal. Det kan være, der ligger nogle videoer, som du ikke har set endnu.